Det her, det er vores diskokuglepakke. Den indeholder altså en diskokugle på stativ med en motor, så kuglen kan dreje rundt. Der er selvfølgelig spot med os, så du får lys ud i rummet. Den er ret nem at montere. Lidt forskellig afhængig af, hvilket lager du henter den på, hvordan den ser ud. Men fælles for dem alle sammen, at kuglen kan komme op og hænge. Den kan komme højt op. Og det ser bare kanon godt ud. Der er i hvert fald nostalgi for alle pengene. God fornøjelse.